Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu mere Fortnite. Det er rigtig længe siden, men der er simpelthen kommet en ny chapter, tror jeg. Jeg vidste ikke engang, det var en ny chapter. Jeg vidste bare, der var et eller andet nyt. Og jeg tænkte bare, jamen ved hvad, hvorfor ikke tjekke det ud? Jeg har prøvet en lille bitte smule minimal, fordi jeg dør rigtig hurtigt. Men hvis I er interesseret i mere Fortnite, så skal I selvfølgelig huske at smadre like-knappen allerede nu. Hvis vi kan ramme 20, så laver jeg mere. Og rigtig gerne brug min supported creator-kode Foxy, den står lige her. Bum, accept og køb battlepasset eller andre ting med jeres V-box, så støtter I nemlig mig. Reklame for Epic Games. Men udover det, jamen lad os da prøve det her nye Fortnite Chapter 4 Sæson 1. Der er en masse ting i battlepasset, og jeg ved ikke helt, altså det ser ud til, at de har lavet det om igen. Jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer, men der er en masse fede skins. Jeg synes faktisk, skinsene de er fede. Og halvdelen af dem ved I ikke engang, hvem... Altså, I ved jo ikke, hvem ham her han er. Det er der nogle ældre af os, der ved, hvem er. Og Witcher er også med, af en eller anden grund. Det er en mærkelig mix, de har, men jeg synes sgu, det er nogle cool skins. Det her, det er også meget cool. Altså, det synes jeg, det er sgu meget cool. Gerald er også med. Ham ved I heller ikke, hvem er. Halvdelen af jer, det er jeg helt sikker på. Men lad os se, hvad vi kan gøre her, når vi kommer ind i game. Det skal nok blive spændende. Jeg ved, der er, alt på mappet ser mega fedt ud, og der er en motorbike og alt muligt andet. Våbnene er vist også udmærket. Jeg ved det ikke. Men vi kan simpelthen se mappet der, og det er nok den cooleste lobby, de nogensinde har lavet. Det tror jeg. Jeg tror, det er den sejeste lobby, de nogensinde har lavet. Vi har en Thunder Shotgun, okay. Kan den skyde hurtigt? Det kan den bestemt ikke. Men den kan sikkert, den gør sikkert ondt på afstand. Nej, okay, det gør den heller ikke. Den skader faktisk ingenting. Så det er faktisk bare tæt på, at man skal, for at den skader noget. Yes. Åh ja, fint. Åh nå, har vi andre interessante våben, vi lige hurtigt kan kigge på? Det er endnu en shotgun, det der. Skaren er tilbage. Ej, den kender jeg da. Åh yes, den kender jeg, det føles godt. Ej, hvad med... der er en pistol her. Tactical pistol. Okay, automatisk. Ja, vel ja. Endnu en taktisk pistol. Nå. Jamen, vi når ikke tjekke mere ud. Vi skal se, hvad der er hernede. Okay, det var cool. Nå, og så flyver vi simpelthen... Altså, vi er ude i rummet. Sydlande, vi siger hej til buschaufføren. Vi har spillet mod en level 24. Okay. Ja, jeg landede her første game, døde med det, basically med det samme. Jeg landede her et sted, kørte noget motocross, og så døde med det samme. Og jeg landede her og døde med det samme, så jeg har ikke rigtig prøvet noget som helst. Lad os se, hvad vi kan gøre her. Der er en borg. Lad os gøre det. Hvorfor ikke? Hvis I gerne vil se mere Fortnite, så skal jeg selvfølgelig huske og minde jer om, at I skal smadre like-knappen. Hvis I forhånden ikke har gjort det. Subscribe, hvis I forhånden ikke har gjort det. Mit ping virker vist ikke helt. Ah, okay der. Fint. Og brug rigtig gerne min supported creator code, hvis I alligevel køber et eller andet fra shoppen. Der er rigtig mange mennesker her. Jeg tror faktisk bare, vi lander hernede i stedet. Der er også en lille borg. Det er da også hyggeligt. Sweats. Men altså... Dem er der stadig mange af til sydlandene. Det er også ny sæson, så dem skal man jo regne lidt med. Jeg går selvfølgelig ikke efter at... selvfølgelig går jeg efter at vinde, hvis jeg kan. Men jeg try harders ikke lige den her gang her. Okay. Hvad er det her? Red Eye... Hvad er det her? Og hvad er det her? Hvorfor searcher jeg en vault? Var det også med? Dengang? Og der var guld i. Okay, fint. Jeg har basically aldrig brugt guld. Altså guld, det er ikke nyt. Så meget ved jeg. Men, oh my god, jeg troede vi kunne. Er det heroppe, den er? Nej, den er ovenover os. God damn it. Okay, come on. Min nu, det er noget hurtigere. Den er da ikke over os. Hvor er den henne? Den er lige der. God damn it, den var lige der. Nå ja, så der. Maskinpistol? Jeg er interesseret. Okay, så vi har en pistol, maskinpistol og hvad end det her det er. Red dot. Okay. Fint. Hvad er det? Slap. Det gav mig et eller andet. Gav det mig både...
Jeg kan også sprint for evigt, eller hvad? I don't know, man. Jeg ved ikke, hvad jeg har gang i. Men lad os prøve at se, om ikke vi kan få noget action. Hvis vi løber den her vej her. Vi kan løbe for evigt, mand. Okay, interessant. Hvad er det? Tryk 7. Okay. Au. Bliver vi skudt på? Det ved jeg ikke, om vi gjorde. Der sker et eller andet heroppe. Okay. Der sker en masse. Kan vi løbe herop? Kan vi godt. Fedt. Hvor er mennesker? Jeg er ikke helt med på, hvor folk de er hen. Det er en boss, det der. Okay, der var der en person. Åh, vi fik en. Jeg ved ikke, hvordan jeg ramte ham der, men det gjorde vi. Fint. Så er det allerede gået meget bedre, end det plejer. Vi tager shotgun her. Maven Auto Shotgun. Og en raket. Rocket Launcher. Okay, fedt. Lad os tage den her også. Kan vi genere nogen hernede? Tror jeg sgu godt, vi kan. Skal vi se her. Til sydlærende. Rammer vi ikke. Nej, lad os prøve her. Ja tak, vi tager også lige lidt af det her. Alright. Den larmer helt vildt. Kan vi ikke? Det var ikke det, jeg mente. Kan vi ikke komme ned mod ham der? Og vi kan ikke sprint for evigt mere. Alright. Interessant. Nu skal vi jo huske, vi spiller no build. Kan vi ikke nakke ham der? Hvis vi klatrer herop, kan vi komme endnu højere op? Måske? Nej, det kan vi ikke. Hvor bliver han af? Hvor blev han af? Er han herovre? Nej. Sidder han her? Nope. Jeg forstår faktisk ikke, hvordan jeg ikke ramte ham, dengang vi gik efter ham. Men jo. Jo. Okay, han er heroppe. Han er heroppe et sted. Eller hvad? Er han død? Altså, nu er der den der bedre rifle der. Ah, fuck it. Vi prøver. Og dørene åbner her. Der er en kist. Okay. Den looter vi da. Hvad er det der? Slap juice. Alright. Okay. Fedt. Og vi har en ny en af dem her. Bush Warrior. Ej, jeg tager den her. Vi tager den her. Okay, så man kan simpelthen opgradere sig selv over tid. Det er jeg rimelig stor fan af. Ham der, han skyder et eller andet efter os. Og hvis bare jeg kunne ramme, det kunne være rimelig fedt. Han laver en masse fede tricks der, men jeg ved ikke, hvad det giver ud på. Ej, ved du hvad, lad os bare prøve på et eller andet. Vi kan jo trods alt sprint en hel masse. Det kunne godt have gjort bedre end det der, men jeg er simpelthen ikke forberedt på de her våben. Hvor bliver han af? Han er dernede. Ej, vi kan godt ramme. Åh, jeg skal reload. Hvor bliver han af? Oh my god, han kan jo bare komme væk på 2 sekunder. Med hvad end det der det er. Jeg ved ikke, altså det er en kæmpe hammer. Okay, jamen fedt nok. Han har overlevet mange gange nu. Kan vi finde en motorcykel eller noget? Nej, det kan vi ikke. Alright. Det kan også godt være, at vi bare skal drikke sådan en her. Og man kan drikke den samtidig med, at man løber. Eller, nej, okay, den bliver annulleret. Det var bare fordi, jeg sprintede for tidligt, okay. Vi kan ikke løbe op ad der. Fair nok. Kan vi løbe op ad her? Yes. Ej. Vi håber, vi finder ham igen så. Det må vi håbe. Der sker i hvert fald noget herop. Den her retning her. Hvor kunne han være henne? Han kunne sagtens være der. Et sted. Ej, lad os prøve. Ej, man kan glide. Det kommer jeg i tanke om. Yeet. Sådan der. Ja, tak. Og der sker noget herop. Lad os prøve at gå den her vej så. Nu løber vores slap juice ud. Det er vist også okay. Alrighty, hvad har vi heroppe?
Jeg tror faktisk, det er ham. Jeg tror, det er ham. Ja, tak. Han har en krone til mig. Thank you. Okay. Jeg har ingen idé om, hvad alt det her er. Men det var ham. Okay, det var ham. Fedt. Fedt. Okay. Havde han noget juice? Eller så tager vi bare den her, selvfølgelig. Hvorfor? Jeg hader, hvordan det sorterer sig selv, det her. Ej, lad os se her, hvad det der er. Det er hammeren. Hvad er det? Slap berry. Kan vi også spise dem? Og dem skal vi stå stille for. Men de smager nu meget godt. Lad os lige tage et par stykker af dem. Ja, tak. Ej. Og der er rocket launcheren. Den har vi jo sådan set allerede. Så det kunne være fedt, hvis vi lige kunne få den charged. Vi mangler helt sikkert noget liv. Når vi er inde i et lodge. Ej, vi har ikke pistoler. Vi tager den her. Og så hvis vi går ind i en busk, så kan vi få shield og sådan noget. Interessant. Hvad er det der? Interact. Okay. Ej, okay. Det gjorde det. Vi tager lige den her. Ja tak. Hvad er det her? Okay, det er en bue. Okay, der er buer med igen. Fedt. Lad os gå hernede af. Op af her, I guess. Er det en del af den der mission, jeg lige har startet? Det tror jeg. Kom tilbage. I dare you. Sådan der. Ja tak. Alright. Du gik ud af bilen. Fedt. Ej, det kan være, vi kan få en kamp så. Det kan også være, jeg taber den. Det ved jeg ikke. Det finder vi ud af, I guess. Wherever he is. Det kan også godt være, at vi skal prøve at gå den her vej. I stedet. Jeg tør ikke rigtig bruge harberen lige nu. Hvis jeg skal være helt ærlig. Det kan være, at vi kan snige os op på dem. Eller bare løbe. Jeg fik nogle gode skud på det der. Men jeg er simpelthen ringe. Jeg er simpelthen så ringe. Hvor er han henne? Om bag sten eller hvad? I don't know. Jeg ved ikke, hvor han er. No clue. Men Alright. Hvad kan den her sten? Yeet. Okay, sådan der. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde, men det gjorde i hvert fald ondt på ham. Au, fuck, det er da. Okay, hvis det skal være på den måde. Kan jeg ikke ramme ham en enkelt gang? Oh my god. Og hvor er den anden? Hvor er den anden noob, der begyndte at skyde på mig? Er du deroppe? Ja, you better run. Sådan der. Ja. Ej. Vi kan til sydlandet gøre sådan her. Alright. Så det er vist det, den bruges til. Den kan bruges til det i hvert fald. Og ja, vi kan lave smarte tricks. Fedt. Nu ved jeg ikke, hvor vi er henne. Der er 17 mennesker tilbage. Jeg har dræbt 2. Og den recharger sig selv. Okay, det er en fed hammer. Jeg kan godt lide den nu. Og vi slappede ham også. Den der person med en anden hammer. Altså, der er virkelig mange chancer, jeg har for at få nogle kills. Men til sydlæderne er det ikke noget, jeg lige har kunne formå at gøre. Og hvad med ham herude? Er han bare død? Det ved jeg ikke. Hvis vi gemte os i et buskage, så burde vi kunne få noget liv og sådan noget. Det kan vi altså godt lige udnytte, tænker jeg. Jeet. Er det her et stort... Ja, det er... Det er sgu da hurtigt! Og ja, den er god. Den første... Selvfølgelig. Okay, vi kan ikke få helt. Fair nok. Han er sgu da lige her. Døde han til en anden.
Han døde til en anden. Okay, det var ikke fair. Det var så meget min, den der. Ej, come on. Jeg er seriøst ring. Jeg er seriøst ring. Jeg skal pille ved sensitivity og sådan noget. Fordi at... at jeg kan slet ikke, altså... Jeg fatter ikke helt, hvordan man, hvordan man skyder. Og det er også bare... Altså, det er fordi, den zoomer ind, men det føles mærkeligt. I don't know, man. I don't know. Nå, top 11. På første game, ud over de der testgames, jeg tog, der kom jeg så heller ikke særlig langt overhovedet, på nogen som helst måde. Jeg trollede bare rundt på en bike eller et eller andet. Der er til gengæld de her bær her. Jeg ved ikke, hvor hurtig zonen den er, men hvis vi kan, få nogle af dem. Consume, ja. Kan vi ikke bare stå og æde af dem her, uden at tage dem på os? Fordi hvis vi bare kan stå og spise af dem, det kunne være fedt, så vi kan få noget liv. Shield hedder det. Kan vi skynde os og få en masse shield? Og vi kan næsten få nok. Ej, det er jorden. Det er jorden. Det er okay. Det er okay. Og vi kan sprinte en masse nu. Vi kan sprinte en masse. Der sker noget fire hernede. Please ikke døm mig for det aim der, jeg har vist jer indtil videre. Det var forfærdeligt. Jeg ved det godt. Hvad er det der? Hvad er det? Det er en kist. Hvordan? Den er inde i en... Okay, whatever. Det er lige meget. Jeg har ikke tænkt på det. Det er totalt ligegyldigt. Og ja, lad os se her, hvad vi kan finde rundt omkring. Vi er inde i zonen nu. Det er det, vi skal huske. Og hvad kan vi så finde? Der er shield deroppe. Okay, men det er ikke helt det, vi søger. Hvad kan vi ellers? Der er nogen, der døde. Okay. Interessant. Der skal jeg skud hernede. Okay. Hvor skød han hen? Han skød et eller andet sted den her vej dog. Så jeg ved ikke, om vi kan spotte nogen. Kæft, jeg hader third person shooters. Der skete noget. Ah! Lige der, mand. Vent. Det var bare en NPC. Nå, okay. Jamen, fair nok. Fair nok, mand. Hvad sker der hernede? 7 personer tilbage. Der sidder bare nogle buskrydder derude. Whatever. Whatever, man. Golden POIs is better loot, but more popular. Ja, ja. Selvfølgelig. Det giver mening. Der er en eller anden herude. Der er en eller anden herude. Kan vi spotte ham? Ah, han er løbet videre. Okay, han er løbet videre. Fint. 6 personer tilbage. Prøv, hvis vi kan få en top 3, så tager jeg det som et win. Så tager jeg det som et W. Kæmpe W. Ja, tak. Kan vi lige hurtigt løbe herind? Kan vi få noget spændende her i? Det kan vi ikke. Ikke lige umiddelbart. Hvad er det, der siger sådan? Hvad er det, der siger sådan? Ah! Det er den. En nøgle. Ah, jeg kan se på mappet, hvor jeg kan låse op for et eller andet. Okay. Spændende. Nå, nå. Hvor kan vi komme hen? Jeg vil selvfølgelig ikke gemme mig i en høstak. Der var selvfølgelig en person, der gjorde det. Det skal man også have lov til. Altså, hvis man har sweatskin på og gemmer sig i en busk, så skal man selvfølgelig også have lov til det. Anonymous. Ah ja, okay. Nå, jeg skulle åbenbart have gemt mig i en busk. Det kan man nemlig. Okay. Jamen okay. Vi fik en masse XP. Jamen ved du hvad, okay. Det var fint. Det var fint. Det var okay. Det var okay. Jeg er bare lidt træt af de der sweats der, men det var også grunden til, at jeg oprindeligt stoppede. Cool loading skærm. Og 10 stjerner. Hvordan... Okay. Okay, jeg må selv bestemme, hvad jeg vil unlock. Jeg vil helst have V-Box. Men jo. Men den må man ikke få, fordi at det er Battle Pass selvfølgelig. Okay, whatever. Tusind tak, fisk med. Jeg håber selvfølgelig noget i videoen. Kunne I godt lide den? Like, subscribe, tryk på klokken. Og alt andet fisk der. Og se fisk selvfølgelig bare næste gang.